Lidt tilbage. Vi kan det være med at filme mig også, ikke også? Ja. Så skal vi lige tage det. Så skal vi nok filme ham fra en lille side. Det bliver så nice. 3 mm, mine damer og herrer. Har du startet med at filme? 3 mm. Et eventyr. Lad os, du kommer lige her. Ja, roligt. Så. Jeg skal lige have noget. Den er ikke helt op. Har du lige vasket hår? Ja, jeg er lige ved bad. Sige Jeg fjerner lige det her, for der kommer jo rimelig meget hår jo. Ja, det gør Høj derude med blod af. det. Lige for det i munden. Nej. Røg det ikke ud med hår. Det var da vældig sådan. Nu, mor. Så er det nu. Mads, er du klar? Ja! Jeg skal også filme. Er du sikker? Ja! Mads, jeg har jo ikke haft godt med at gøre, vel? Det har jeg. Så skal jeg selv gøre det. Den filmer dårligt, mand. Ja. Jeg kan nok ikke lide det. Nu gør jeg altså. Okay. Er du sikker? Ja! Morsnakker herovre i hovedet, vidste du godt det? Nej. Du har et tår for Jeg den. har sådan en bord. Mads, du har et tår for dengang, du løb ind i lampen. Jeg har et sår her, eller en bord herovre. Mads, du ved godt, du fik et sår af det der, da du røg ind i lampen. Det er på min bord. Men det ser jeg. Nej, det skal blive sådan der. Prøv lige at se det selv i spejlet, Mads. Jeg må godt kigge dig i spejlet, Mads. Nej. Så må jeg godt lige sige, at jeg har fået lov. Ja. Bare roligt, det vokser ud igen. Jeg ved ikke, hvad side det er. Jeg har min bord i, men det gider jeg ikke have ud af. Den er herovre. Hvis det skal være sådan, det skal være sådan der. Nej. Jeg skal være helt... Jeg skal lige have en tur på skolen bagefter. Nogen er med. Ja, det er sgu ikke lidt klog. Der skal ikke være en hår om bag i. Nej, der skal være hår om bag i. Du skal syge hjem bag dig. Ja. Og ingen hue i armene. Nej. Det bliver meget nemt at være strående med. Yeah! Nej. Jeg kan godt lide det der. Ja, den er stor. Så kan jeg stadig finde her det. Hvordan kan du få sådan en idé? Det ved jeg ikke. Vores målmand Hoppe, han. Han fik 1 mm. Ja, det er så 3. Det er sådan en hund med. Det føler ligesom vores hundevalg. Ja. Sådan er så Hvad fanden er det der? Andreas, du står hun i med så. Skal lige tænke på, at der er lidt mere en forhånd, der plejer at være på gulvet, men ikke det er Michael. Jeg kan spørge mig. Nej, det må du ikke. Jamen, du er ikke frisør, jeg er heller ikke frisør, mor. Det kan være det samme. Hey, jeg har hår i nakken. Ja. Det har du ikke mere, Mads. Du har hår i nakken, Mads. Der skal bare være sådan en strib ned her. Hvad tror du, din mor hun siger, Mads? Nu kan jeg lov. Nej, der skal være en strib ned her. Nej, der skal sgu ikke. Hvis det skal af, så skal jeg sgu af det hele her. Nej, du skal have en indianerflætning, ligesom Jonas. Nej. Du siger lige til, hvis det går ondt, Mads, ikke også? Fordi der er rimelig meget hår her jo. Jeg skal tølle sig igen. Det kan godt rive lidt, men det. Hold da, jeg kan lave en rødgård det her.
Har du ikke for kort? 4 minutter. 5 minutter. Jeg går altså lige herovre foran nu, eller? Moderne. Hentehår. Jeg ser det sgu da pænt lækker ud. Prøv at putte voks i. Hoppe, han bruger stadigvæk voks. Gør det. Ja. Og Mads, det kommer du ikke til at bruge sådan lige det næste tid. Hold voks sådan noget lille hår der. Du Og lader jeg- ikke tabt liv tilbage. Nej. Helt sgu ikke. Kommer det også fra oven. Var det de dør, jeg gør til at lave? Yeah. Ja. Det gjorde min, det gjorde min farmor. Hvad gjorde hun? Da hun skulle, det gør det der med mig, der var den der ikke på, så kunne hun lige så snitte min øre, jeg havde sådan en sår. Er det helt væk? Nej. Øjenbryn, prøv at tage øjenbryn. Nej. Det er en øjenbryn. Sommer, så skal jeg laves mønstre. Ja. Det er ikke væk nu, Mads. Jeg vil tæt på det væk. Jeg skal bare lige have det her ordentligt væk, for det bliver lige lidt tørt. Er det ligesom jeg hopper i ørerne, mor? I begge sider. Ja, Mathias. Det skal jeg jo lige have taget med bagefter, ikke? Så det er jo lige sådan det hele af her. Havde du billeder af det før andet? Nej. Men jeg har på billeder af ham. Det føles sjovt. Så er det sådan her, man skal sige det. Prøv at se, der er sådan bare langt Ja, hår. men det tager jeg nu. Lille hundevæk. Hundevæk. Hvorfor sætter fra med det, Mads? Fuck, det er nice, man. Så skal jeg tage det her. Nu skal vi så stille mig. Godt. Og så popcorn. Sid stille. Jeg ved godt, du har et problem. Han griner. Så. Så så den der så ind på Ja, men mig, så og så skal var jeg der bare. Det er faktisk ikke særlig sjovt, at du skår i den her. Jo, det er. Nej, det er ikke, Mathias. Jeg tror, det er papir på hans øre, hun troede, han over på øren. Men hvorfor tog du den ikke bare med den der? Mads. Nej, det gør ikke ondt. Du ramte Men det er det der, mand. Så en hvid dem, der stikker op i dit hoved, mand. Der er heller ikke nogen, der driller dig. Du må ikke. Mads, så sidder du lige stille igen. Hvor er det? Nej, det der, det er en vandvort. Nej, en fedt. En fedtvort. Nej, det hedder... Sådan en har min far også. Det hedder sådan et eller andet fedtopsamling, eller fedtindsamling. Nej, det der, det er en vort. Nå. Mathias, du skal lige gå væk. Jeg kan ikke gøre det senere. Forældrehårene væk. Ser han glad ud, eller ser han ked ud af det? Han ser fandme glad ud. Er vi færdige? Nej, ikke lige. Så har jeg tabt 5 kilo. Den tænder godt på væggen, så har jeg tabt 10 kilo. Jeg er ikke Det får I lige komme og se. Der er sådan nogle hår her. Ja. Men hernede, det er sådan mere de normale hår, ikke også? Det kan man ikke lide. Det er ikke så Nej, der ligger også nogle. Der er nogle. Ja. Vi er sikre på det hele det andet. Jeg kommer bare igen næste gang, jeg skal klippe skaldet. Du skal gøre det igen. Det skal jeg. Der skal være 5 mm. Nej, der skal være helt skaldet. Det er det bare skraberne derude. Tager vi bare skraberne. Jeg skal ikke være helt skaldet. Så. Åh. Vi smutter lige over det hak der. Klart. Er det over det hele her? Ja. Nej.
Det var der for 3 minutter siden, mor. Nej. Du skulle bare lige tage 3 mm. Nej, for du kan se, at det hele er jo ikke af, Mathias. Der kommer stadigvæk noget af. Det skal jo også lige se ordentligt ud, jo. Det er jo ikke noget, der hænger sådan en lang top her. Den vores gamle, den er lidt ulækker. Jeg ved det. Kan vi godt... Hvad sker der, hvis vi kører den over? Altså, begynder at bløde masser. Den bløder mig sådan ikke. Okay. Så ryster du der lige ordentligt af her. Ej, hvor vildt! Hvor tænker 1 millimeter?